Velkommen til Venindetag. Det er vores første video. Ja. Okay, hun giver mig lige et spørgsmål, og så skiftes vi. Hvornår mødtes vi først? Det var fordi, at min far skulle lave noget arbejde for din far, og han skulle male, og så var Shania rigtig sur, så jeg blev nødt til at lege med min storesøster. Hun sad sådan her i sofaen. Jeg kan ikke se dig ordentligt. Ja, okay. Så spørger du bare mig. Okay. Hvem er din bedste venindes helt? Christoffer. I love Christoffer. Hvis du kunne gå et hvert sted på jorden, hvor ville det være, og hvorfor? Jeg vil gå ud i stedet med tusindvis af heste, og så vil jeg ride på den hver dag, fordi jeg elsker heste. Det har de svaret altid. Spørg mig. Ja. Hvad er dit foretrukne farve? Lyserød blå. Hvis jeg kommer vælge en af det helt klart lyserød. Gør så. Hvad er vores livret? Lasagne! Vi elsker lasagne. Ja, med Det var ikke et rigtigt bechamelsauce. sjovt. Med bechamelsauce. Hvad fanden er det? Det er sådan noget dejligt noget. Jeg kan Hvad godt er lide det vores... Nej, den har vi lige haft. Hvad er navnet på din bedste vens crush? Må jeg sige det? Ja. Christian? Vi er som to amoriner i luften. Det skal lige siges, hun har spurgt ham, at de skulle være kærester. Men kan I gætte, hvad svaret er? Så skriv det ned i kommentaren. Hvad er din bedste vens største frygt? Frygt. Det er edderkopper. Hvor godt det skulle godt for dig, ikke også? Men det er slet ikke min største frygt. Kan du gætte, hvad min største frygt er? Det er en meget mærkelig frygt, men okay. Du må gerne skynde dig lidt. Edderkopper. Nej. Du må godt lige give mig et tip her. Okay, det er noget, man oplever som noget af det sidste i livet. Det vil Døden. sige- Ja, det er faktisk rigtigt. Noget af det sidste i livet, det er noget, når man er færdig med livet. Hvis din bedste ven var på en øde ø, hvad var de 3 ting, hun, ikke kunne leve uden? Ja, Malu, hvad vil jeg ikke kunne leve uden? Din telefon, Ja. dit tøj Ja, okay, jeg kan ikke rende nøgen rundt på noget. og Christian. Nej, Mig? det er ikke rigtigt. Jo, det er! Jeg elsker at have veninder. Hvilke 3? Nej, det er mig, der skal spørge nu. Ej. Hvilket 3 film betyder din bedste ven elsker mest? Hvad fanden elsker du mest? Har du set filmen Tarok? Nej. Okay, vil du ikke lige give mig, hvor mange bogstaver det er på din første film? Jeg kan ikke bare sige det. Okay, B-A... Ej, det er ikke Bamse og Kylling, bare rolig. Jeg kan ikke lide Bamse og Kylling. Nej, heller ikke mig. Det må nok være. Ej, jeg siger altså bare, at det er en serie, fordi så er det nok... Jeg er Christoffer. Så det er også spændende. Okay, også tjekket af køben. Ja, du må godt sige nummer 11. Hvad er de 2 ting, din bedste ven ikke ved om dig? Ja, hvad ved du ikke om mig? Den er svær. Hvad ved hun ikke om mig? Hvad ved hun ikke om mig? Ja. Hvad ved jeg ikke om dig? Jeg ved det godt. Hvad? Det må jeg sgu da ikke sige. Det skal du jo. Du skal jo sige, hvad du ikke ved om mig. Jamen til sidst så skal du sige det. Jeg tror ikke, at jeg ved. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg giver op. Sig det. Måske ved du det godt, men I ved det ikke. Jeg skal tage med min hund. Det var en ting. Vidste du sgu da ikke det? Det jeg vidste. Og så næste. Og det kan godt være, at jeg havde en fra min familie også. Han har længe ventet på at dø, og jeg har aldrig fortalt det, men han er død. Er han død? Ja, han er lige død. Han døde i fredags. Det har jeg ikke sagt.
Nej, fordi jeg først fik billede af min far. Falcon den eneste, der ved, det var dig, så. Men. Ja, og alle dem, der ser den her video selvfølgelig. Skriv om det sådan for Shania. Nede i kommentaren. Dernede. Og okay. Jeg har bare lige en ting at sige. I må godt følge os på Instagram. Jeg hedder Chassis, du ved. Og jeg hedder Malle353. Med 2 eller. Jeg tror godt, det er vist. Okay. Hvordan? Nej, det er sgu mig. Skal læse. Hvordan vil du beskrive din bedste vens idele? Nej, det har du ikke. Idéer og planer. Nej, der står partner og ægtefælle. Hun har ikke nogen kæreste, eller hun er ikke engang blevet gift. Vi er så også kun. Jeg har faktisk haft 3 kærester. Faktisk har jeg haft 4-5. Okay. Men de første 3 havde jeg i børnehaven. Det havde jeg også. Kan I gætte, hvad de hed? Skriv ned i kommentaren. Og med min 3 hed. I skal bare Shania eller Malou, ikke også? Fordi hun er Malou, jeg hedder Shania. Ja. Okay. Hvor lang tid tager Der kan man få Malle. Hvor lang tid tager det din bedste ven at få klædt? En halv time? Hvor dumt tror du, jeg er? Er det over eller under? Over. En time? Det kan tage en time til alt andet. Ja, okay. Jeg bruger ret så lang tid på at blive klædt mig. Du skal sige nummer 14. Hvilken er din bedste vens favoritsæson, og hvorfor? Du ved godt, hvad min favoritsæson er. Den der med Stefan. Den hedder Vampire Diaries. I skulle seriøst prøve at se den. Jeg ved godt, man kun skal være 15, men jeg er altså kun 10. Og jeg elsker den. I må godt... Jeg er ligeglad med, at I ringer til politiet. Ja. 16. 16. Hvis du var ude sammen, hvad ville din bedste ven spise? Dig? Nej, jeg skal svare dig. Hvad fanden vil du spise? Bare, vi er lige i gang med en veninde. Jeg er godt ude at lytte til. Ja, det må jeg virkelig undskylde, lige Shanias far, der kom ind angående, hvad tid jeg skulle hjem, men okay. Hvis du var ude sammen, hvad ville din bedste ven så spise? Ej, mit hår stritter. Hvad fanden vil du spise? Ja, Jeg ved altså ikke så meget om hende. Jeg tror, hun vil spise salat. Nej, det vil du ikke. Pizza. Er det rigtigt? Nej. Burrito. Nej. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Dunrulle. Nogle gange. Pomfritter. Pomfritter. Nej. Burger. Nej. Jo, ja. Nogle gange spiser jeg burger med cheeseburger. Nej, cheeseburger nede på Milanoen. Hassel. Ej, den er mega god. En gang så spiste jeg min mælk over det. Flot. Hvis din bedste ven var et bære, en skjorte, børste eller te, hvilket ville det så være? Hvad siger du? Jeg skal lige bestemme. Børs. Ja. Hvilket vil jeg helst foretrække? Te. Det er faktisk rigtigt. 19. Hvad er det tre poster, din bedste ven altid bærer med dem? Hvad fanden? Nå, skal jeg bare sige, hvad du bærer på altid? Ja. Telefon. Tøj. Og for det meste også en elastik. Det er faktisk rigtigt. Jeg har altid elastikker på mig. En her og en her. Den er kun bare 8 minutter. Der er masser af tid tilbage. Ja, 20. Hvad er din bedste vens fortrukne tv-show? Det er sådan noget, der kommer i tv'et. Hvis I ikke vidste det. Er en serie ikke også det der kommer i tv? Nej, den kommer ikke i tv'et. Bæv. Jeg ved det ikke. Jeg ved det godt. TV-show. Noget, der kommer i tv. Ja. For lækker til op. Nej. Paradise Hotel. Ja. Jeg elsker det. Nå, jeg skal svare der. 21. Det ved jeg godt. Kunne din bedste ven se en chick flick action komedie eller en gyserfilm? Hun kunne godt se en komedie. Nej! Jo, du kunne. Gyserfilm! Hun kan godt se komedie. Jeg kan godt lide at se gyserfilm. Ja. 22. Ja, jeg ved det. Christoffer på. Se, en lille Christoffer-cover.
Vi har ikke tid til det der. Okay, så. Hvad er din yndlings intern joke? Ja, hvilken en joke har jeg sagt? Jeg kan godt lide den der med, hvornår fisken fødselsdag? I morgen! Det er hvilken en jeg bedst kan lide. Nå. Den er så god. Altså den der med koen. Bertil han fortalte, det var så sjovt. Hey, skal I lige høre den? Der var en pige. Der er 3 minutter tilbage. Isa, den anden hed... Jeg kan ikke huske den. Nå, jeg synes, det er den der 2 tomater gik over en vej. Altså, så blev den ene kørt ned. Så sagde den anden, kom så ketchup, vi skal videre. Den var ikke så god. Nå. Hvor mig og en, der hedder Ida H. Ikke? Eller Ida. Vi har lavet sådan en. Hvad er den ene ting, hvad er den ene ting, der irriterer dig mest om din bedste ven? Jeg ved det godt. At Christian godt kan lide mig. Ej, hun kan ikke lide Christian. Det er mig. Jeg elsker ham. Nej, jeg kan godt lide en på min gamle skole. Nej, Men jeg nævner ingen navn. Det er ikke nogen, I kender. Ikke kom en, der starter nu, med en. hjælp bare lige lidt. Der er altså kun 2 minutter tilbage. Hvad var spørgsmålet? Nå, der irriterer mig mest om dig. Hvad der irriterer mig mest om dig? Ja. Jeg ved det godt. Skal jeg sige det? Ja. Det er, at du engang sagde min hemmelighed. Jeg siger ikke hvilken en, og jeg siger ikke hvornår. Det vil være meget, meget tarveligt over for Ja, Shia. men jeg er stoppet. Ja. Heldigvis, hva'? Ja, Ja. så mig. Det er nummer 23. 25. Ja. Mellem de to af jer, der tager længere tid at få klar. Det er Nå, det er mig. Det er hende. Nå, vi skal nok til at lave en afslutning. Ja. Skal vi lade nogle fraklip? Ja. Hej. Fraklip! Hvad fanden er din fortrukne? Hvad er din fortrukne farve? Hvad er din fortrukne farve? Det er nok... Den tager fra.